Sidder vi i bussen på vej ind til gågaden i vores by. Ja. Og der er en masse butikker, som vi skal kigge. Ja, og vi vil lave en follow us around. Ja, vi keder os så. Ja, hvorfor ikke? Og det her, det er Mathilde. Hende har I ikke set før, og det er Majse. Det er Majse, som I har set. Ja, så vi kører. Vi troede lige, vi havde taget en forkert bus. Jeg skal gerne se jer. Hej. Hej alle sammen. Jeg er ret hæs, så det er derfor, vi siger. Så hun snakker ikke lige så meget. Men vi er inde i Matas. Ja. Og vi har købt nogle ting her. I må ikke se. Ja. Men det vi er overhovedet ikke færdige med ting. Nej, vi går vi lige begyndt. Ja, okay. Og vi har kigget sådan lidt på sådan læbestifte med uden glimmer i. Ja, og der er ikke så mange. Vi må konstatere, at der er faktisk ikke nogen. Altså, prøv at se, alle dem her er der sygt meget glimmer i. Er der glimmer i. Og Perle, hvad med på din hånd? Jamen, jeg havde kun lige et lille swatch. Det er fra Maybe. Det er nok det, som vi fandt, som der var mindst glimmer i. Men der er glimmer i næsten alle. Ja. Jeg kan ikke tale. Ja, men der er glimmer næsten. Men vi ses igen senere. Hej alle sammen. Vi har lige været inde i Paradis og købt is. De er rigtig gode. Ja. Bananis. Og jeg købte banan og hyldeblomst. Jeg købte hyldeblomst, citrontabé og jordbær. Og jeg købte jordbær chokolade. Jeg er færdig. Aha. Jeg købte chokolade og Oreo i vaffel. Det er bedst. Alberto, hun køber altid i vaffel. Helt klart, hvis vi skal, når I skal ud og købe is, så Paradis. Ja. Ej, skal jeg gå ned og købe en mere? Ej, nej, så styrer det nu. Men ja. Jeg tror ikke, der er så meget at sige ind. Vi har ikke rigtig fået købt mere. Nej. Vi skal ind og kigge i H&M, hvis. Ja. Men ja. Vi ses. Hej alle sammen. Hej. Tjek lige min hat, mand. Ja. Jamen, der er og vi går om på. Det er sommer. Det er altid hemmeligt, det her. Badetøj. Det ikke være nede i børneafdelingen. Og her er der også nogle spændende ting. Og I har også fået hat på. Men i hvert fald, vi er nede i H&M, og mig så har købt noget mere. Det har vi andre ikke endnu. Jeg overvejer lidt at købe den her hat. Men ja. Vi ses om lidt, ikke? Hej alle sammen. Hej. Vi er på vej hjem. Vi sidder fra byen. Ja. Og jeg er stadig meget hæs, og det er bare derfor, jeg taler lidt underligt. Ja, vi har købt nogle ting. Og vi laver et haul, når vi kommer hjem. Så vi ses. Ja, vi håber, at I kan se alle sammen. Hej, vi ses. Hej hjemme. Hej alle sammen. Vi er lige kommet hjem, så vi har sjovt nok købt noget. Og nu vil vi lave vores haul. Ja, vi var i Matas, og ja, jeg købte sådan en. Det er jo ret ved ikke om det der. Den er rigtig sej. I H&M, og ja, der købte jeg sådan en trøje, som er lidt for stor. Det var ikke så godt. Se her. Ja, sådan en fin trøje her. Og så købte jeg også lige bandaus, nemlig. Og den her div her, den kostede 31 kroner, rigtig billigt. Og så købte jeg de her bandaus. Og de kostede 70 kroner. Ja, for to. Og det er det samme som Anna. Og mig. Og Mathilde. Jeg købte den først. Og mig. Og Alberto. Jeg har nummer 2. Og så, så købte jeg sådan her trøje. Den kostede rigtig 29. 129. Men det var simpelthen på tilbud til 70 kroner. Og hun købte den i medium. Jamen, jeg er i Matas. Og jeg købte først og fremmest en BB cream. Og ja, vi får den lige at se her. Den her Garnier BB cream, som I nok alle sammen kender. Ja, og jeg købte den i light, og jeg købte den all-in-one moisturizer, fordi at der var også en til kombineret hud, ikke? Jo, kombineret og fedtet hud. Ja. Men jeg har nok mere tør hud, og der var ikke rigtig nogen tør hud. Og så det andet, jeg købte i Matas, det var den her Schwarzkopf Got To Be Guardian Angel Heat
Protection, bla bla. Den kender I nok også alle sammen. Måske. Ja, og det var egentlig det, jeg købte i Matas. Og ja, jeg fortæller lige priserne. Den her BB Cream, den kostede 55 kroner på tilbud. Plejer at koste 60 gange. Jo, det gør. Hold da op, meget. Schwarzkopf Got to Be Guardian Angel, den plejede at koste... Jeg kan ikke huske mig. Jeg ved ikke, hvor meget. På tilbud til, hvad det giver, 35 kroner. Den var på tilbud til 35 kroner. Der har vi jo som sagt i H&M, og der har jeg min på. Ja, og der købte jeg sådan nogle her ret fine vådservietter. De andre synes måske ikke, de er så fine, men det synes jeg altså. De ser rigtig fine ud, gør de ikke? Og der er 10 i, og de kostede 10 kroner. Og de er altså ret flotte, og de kostede... Jeg har lige sagt det. Okay, så er det min tur. Og jeg købte også noget i Matas, og jeg købte... jeg har lige åbnet. Det er BB Cream også. Garnier. Og det er en medium, og det er den samme som Alberte. Bare bortset fra hendes light og mine medium. Ja, og den kostede også 55, overraskende nok. Og så købte jeg i H&M. Sådan ser de ud, så det er sådan lidt underligt i det. Og de kostede 40 kroner. Og jeg købte faktisk ikke noget af det. Så er det min tur endelig. Jeg er hæs. Undskyld, jeg er hæs. Ja. Men som sagt var vi Matas, og det var jeg altså også. Og jeg købte det samme som dem, så jeg får ikke lov til at vise det. Det er mega ondt. Jeg har købt den her BB Cream. Og hun købte helt den samme som mig. Og hun købte ikke andet. Nej, jeg gjorde ej. Og det var sådan lidt ja. Hej. Nu kommer der bloopers. Jeg håber, I vil følge os. Fordi, jo, det er jo mega sjovt. Kan I ikke se det? Follow us around, men de skal også følge os ind på YouTube. Ja, den fandt jeg lige sat på. Ja, hun er ret god, ikke? Men vi ses igen. Så, Majse, fortalte det lige. Og ja, den her deo her. Majse, når vi sidder ned. Den kostede... Nej, den her deo her. Cut! Værsgo. Ja. Ej, læg den ned i frækvis. Der er sikkert en masse frækvis. Brum, ja. Hej. Okay, med mig der starter vi med Matas. H-Matas. Okay, vi var som sagt... Stop lige, okay? Okay, be serious. Lige seriøst. Ja. Vi var jo nogle banduer. Ja. Nej, det er også små. Prøv at se mit spejl. Det var ikke mig. Det var mig, så... Jeg kunne ikke finde ud af det. Nej, du skal ikke, du skal ikke gå. Nej. Okay. Det bliver godt her. Sådan en her blomst med det her Alberte. Ja, den er fra IKEA, og jeg har ikke så meget til at vande blomster, så jeg købte den i kunstig. Undskyld, jeg købte den i kunstig. I kunstig. Fordi jeg ikke vil vande den. Kunstig. Alberte skal glatte sit hår, så vi keder os. Ja. Blum. Prøv at se, så kommer man til at kigge på sig selv, ikke? Men jeg er faktisk lige der. Nå ja, man skal jo kigge. Ja, man skal kigge på det nu lille kigger jeg på jer, jeg synes altså, det er irriterende, at man skal kigge i det der lille kamera. Så jeg kommer virkelig til at kigge på mig selv, og så ligner jeg bare sådan skæve øjne. Ja, det er nemlig sådan, at man kigger den der vej. Men faktisk, så kigger man jo bare på sig selv, ikke? Kan I se mig? Jeg fik varme spray på min hals. Hun fik det på halsen. Jeg skal glatte mit hår, og det gør jeg nu her. Jeg tager mit glattejern, og der står et kamerastativ her. Nå, jeg tager mit glattejern. Og så rejer jeg lige mit hår igennem, som jeg som regel ville gøre med en børste, men jeg gider ikke lige hente den, fordi den ligger lige derovre. Og så putter jeg simpelthen, jeg lugter lige til glatterjernet, og så kan jeg sådan ligesom lugte, om det er varmt, og det er det. Så glatter jeg det sådan her. Undskyld, det er klart. Så tager jeg den her, Gud.
ved hvad, det gør jeg bare hele vejen rundt i alt mit hår. Ej, hvor underligt.